Det er en ganske særlig dag i dag. Zoo skal have en maskot, et elsket dyr, der skal reklamere for dette fantastiske sted. For at finde den perfekte kandidat, skal vi hilse på alle dyrene et for et. Og til at vise mig rundt, er jeg så heldig at have fået selskab af den mest vidende person i hele Zoo. Hallo? Ikke nu, Jørgen. Men altså, der er simpelthen ikke det, han ikke ved om de arter, der bor her. Ja, det er mig. Nej, Jørgen, ikke nu. Jeg skal faktisk mødes med Mads, overdyrpasseren. Vent lidt. Hvor går han nu hen? Mads er, han har meget travlt. Han skal til dansefitness nu. Men jeg stiller mig som en gerne til rådighed. Det var så let. Så er han i gang igen. Godt. Men Mads kunne have præsenteret mig for alle dyrene her i Zoo, så vi kunne finde den nye maskot. Maskot? En maskot er Zoos ansigt udadtil. Et populært dyr, som alle ser op til. Jamen, det er det mig så. Jeg sagde populært dyr. Et, som alle ser op til. Og hold din mund, Georg. Jeg stopper lige af begge to. Vi kan ikke beslutte noget, før vi har mødt alle dyrene her i Zoo. Hvad? Det er kun rimeligt. Okay. Men kan vi i det mindste begynde med mig? Jeg mener med gorillaerne. Vent lige, boss. Der er noget, jeg lige skal fortælle dig. Ikke nu, Georg. Kan du ikke se, at jeg har... Jamen, boss, der er ingen idé... Hold mund, Georg. Nå, hvor kom jeg fra? Hør, jeg lover dig, at vi når til gorillaerne. For der er jo ingen tvivl, at du vil blive en ret imponerende maskot. Men lad os begynde med kattene. Jeg elsker misse katte. De er så søte og bløde. Hvem kalder du for blød og sød, var bananerne? Nej, jeg taler om de store katte. Seriøst? Jamen, de er så dårlige og kedelige. Dem er der ingen, der interesserer sig for. De ligger altid ned. Jørgen, de store katte er nogle af naturens mest vidunderlige dyr. Det vil være en glimrende maskot. Tag nu det hurtigste dyr på landjorden. Den majestætiske gepard. Hvad? Sila? Hun ligger altid og sover. Hey, Sila! Sila! Hvad? Så redde jeg delfinen. Hvad? Okay, måske var Sila et dårligt eksempel. Men hvad så med tigerne? Fabian eller Shakira? De ser ud til at være populære blandt publikum. Mennesker elsker os. Ligesom alt som vi elsker mennesker. Sorteret med skalatteløg og en smule ketchup. Mm-hmm. Nå, faktisk så er han en lille smule skræmmende, ærligt talt. Men hvad så med løverne? Løverne? Men de ville være en frygtelig maskot. Jeg mener, har du set Erik? Han er den dogligste af dem alle. Prøv at se! Det tvivler jeg på, Jørgen. Nå, Erik, har du lyst til at være Zoos maskot? Du, Mille. Det lyder altid som hårdt arbejde i mine ører. Måske har du alligevel ret. Nå, kan vi tale om, hvilken god maskot jeg kunne være nu? Jeg har jo sagt, boss. Du behøver altså ikke vælge en maskot. Og hvad har jeg sagt, Georg? Hold mund, altså. Jeg er... gorillaerne er jo langt de mest... Bare roligt, det skal vi nok komme til. Men først skal vi lige forbi de store pattedyr. En af dem er måske gode som reklame for Zoo. Men er jeg ikke et stort pattedyr? Men fortæl mig om de andre store pattedyr. De elegante giraffer, for eksempel. Goddag. Halløj. Vidste du, at de er de højeste dyr på planeten? De ville så godt ud på en plakat. Nej, de ville da ej. Se, de piger render bare rundt hele dagen, og jeg er irriterende. Stille. Og så er der faderen Yoda. Han er altid gnaven. Jeg er ikke gnaven. Han er gnaven. Okay, jeg kan måske godt være en lille smule knæv. Se. Okay, men hvad så med hertuginden? Elefanter er storslåede, majestætiske, og så er de berømte for deres utrolige hjerner. Hun er da perfekt. Hertuginde, hvad vil du sige til at blive maskot for Zoo? Det minder mig om dengang, jeg var kaptajn på en undervandsbåd i kamp mod Napoleon, ja. Sammen med romerne. Nej, jeg mener en maskot, du ved, for Zoo. Hvad siger du? Jeg er hæren. Der er intet som et regiment flotte unge mænd. Klart. Nå, men måske ikke hertuginden, så. Men hvem har vi ellers? Der er de australske dyr, som hopper. Du mener kænguruer? Ja. Ciao. De har rejselsfulde bordmanerer. Kig bare en gang på Søren derhenne. Ja, tak, Søren. Oh, ba-da-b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 a-